Jeg hedder Signe Vadgaard. Jeg har været på Godmorgen på 3. Og når man skal tidligt op og lave morgenradio, så er det fedt at være organiseret, for så kommer man bare bedre ud af starthullerne. Jeg synes, det er mega fedt at cykle på arbejde. Der er et eller andet ved den der tur fra min lejlighed til arbejdspladsen, når morgenen solen står op, som bare gør, at kroppen kommer i gang på den helt rigtige måde. Det er lækkert. Start dagen med Signe og resten af holdet i Godmorgen P3.